Hej, vi har fået en portion OGP blink hjem i butikken. Og vi har fået en masse fede farver, både nogle naturtro og nogle vinterfarver. Og vi har blandt andet fået snorbassen i forskellige størrelser og fem forskellige farver. Så har vi fået silling, den brede, i også i forskellige størrelser og tre forskellige farver. Så er silling classic i fire forskellige farver og også nogle forskellige størrelser der. Så har vi fladpukken. Den har vi fået i sølv. Så de ligger klar på webshoppen og er klar til at blive bestilt, så jamen, god fornøjelse med det og knæk og bræk.